Byen Sitges ligger ud til Middelhavet, 35 km fra byen Barcelona og blot 15 km fra den internationale lufthavn Prat. Denne charmerende middelhavsby er også kendt som Spaniens Saint-Tropez. Byen ligger syd for Garraf, et enormt bjerg, der fungerer som en naturlig beskyttelse. Dette betyder, at Sitges har et mikroklima med en gennemsnitstemperatur på 18 grader og mere end 300 solskinsdage om året. Omkring 26.000 indbyggere bor i byen, et tal, der stiger i sommermånederne, når den forvandles til en populær feriedestination for jetsetterne og bliver mødested for såvel turister fra hele Europa som fra bøssesamfundet. Midtpunktet for de sociale aktiviteter er den vidtstrakte strandpromenade og de omkringliggende livlige caféer og restauranter, som skaber en sofistikeret og international atmosfære. For enden af strandpromenaden, når man kommer til pladsen og udsigtspunktet Baluard, ligger sognekirken Parroquial de Sant Bartolomeo i Santa Tecla. Dette kunstværk, som er symbol for byen, er udgangspunktet for vores videre færd, hvor vi bevæger os dybere ind i den gamle bydel. Her er fyldt med maleriske brolagte gader, som indbyder til en fredelig gåtur. Man finder endvidere flere spændende arkitektoniske juveler, som blev opført af de spaniere, der emigrerede til Amerika i håb om at finde lykken i slutningen af det 18. århundrede og starten af det 20. århundrede. Da de vendte tilbage, byggede de nogle imponerende herskabshuse i en bred blanding af forskellige stilarter, lige fra neoklassicismen til modernismen. De enestående naturomgivelser, det eksklusive miljø og byens arkitektoniske skatte gør Sitges til et af de mest repræsentative steder på den katalanske kyst.